Til familien, som ønsker et energivenligt fryseskab med stor kapacitet og lidt ekstra features, så er det her muligvis noget for dig. Når vi ser på den her, så har den en fin, flot, hvid front. Der er et lille display for oven og et rustfrit håndtag med et dejligt greb. Det er også muligt at vende lågen på skabet her. Skabet her har en kapacitet af 308 liter, hvilket er svarende til 20 indkøbsposer med frostvarer. Højden er 1,75, bredden er 71 cm og med håndtag der er dybden 76 cm. Skabet har den næstbedste energiklasse, hvilket er A++, og det er rigtig godt. Når vi ser ind i skabet, så noget af det første, jeg har lyst til at pointere, det er, at det har LED-belysning. Det giver et rigtig godt og overskueligt overblik ned igennem skufferne. Skabet har elektronisk display, det vil sige mere præcis indstilling og besparelse i strøm. Derudover så har den også hurtig nedfrysning, hvis du for eksempel har handlet stort ind osv. Det skabet her har, det er, at den har 6 sense. Det vil sige sensorer, som holder øje med temperatur og tilpasser, hvis nødvendigt. For eksempel, som jeg sagde lige før, ved nyindkøbt mad, så fryser den op til 30% hurtigere for at bevare maden bedst muligt. Eller for eksempel, hvis døren har stået åben lidt for længe. Kigger vi på skabet ellers, så har den no frost automatisk afrivning. Det vil sige, via kanaler, så puster den kold luft hele vejen igennem skabet. Og på den måde, så skal du ikke afrive skabet, og der sætter sig heller ikke frost osv. og is på madvarerne. Så det beskytter madvarerne, gør, at de holder længere tid. Der er en XL-boks, og så er der 4 andre bokser, og alle bokserne er på glideskinner. Det vil sige, at det er meget nemt at trække dem ud og ind og tage madvarerne op og ned. Derudover så er det også muligt at tage en skuffe op og tage den ud, hvis det er det, man gerne vil, hvis du skal have den med dig at bruge til et eller andet. Der er også 2 hylder her for oven, hvis du for eksempel har islagkage eller på anden måde noget, du forsigtigt gerne lige vil have lagt ind og er lidt hurtigere lige tage ud af skabet. Alt i alt et rigtig godt og stort fryseskab til familien, som har lyst til lige lidt ekstra features, no frost automatisk afrivning og ellers en rigtig god kvalitet. Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at vende tilbage til os.